Are you ready? Yes, son. Juliane, du er listefører for listen Stem for Innovation og Trivsel. Det der STEM, hvad står det for? Jamen, STEM står for Science, Technology, Engineering og Math, og det er alle vores medlemmer. Det er jo det, der er det unikke ved IDA. Vi dækker hele STEM-området. Og det er også derfor, det er vigtigt, at vi behandler alle vores medlemmer ens, uanset hvilken uddannelse de har. Så længe de er medlemmer af IDA, er de medlemmer af vores fagforening, og den forening, vi gør noget særligt for. Men Uffe, du er også kandidat for listen. Ja. Fortæl lidt om, hvad innovation står for. Jamen altså, grunden til, at vi har innovation med på vores liste, det er simpelthen fordi innovation det er så vigtigt. Både for hele vores samfund, men også for alle vores medlemmer. Rigtig mange af vores medlemmer, de arbejder med innovation i dagligdagen. Og der vil vi jo gøre alt, hvad vi kan, hvis vi bliver valgt ind i repræsentantskabet, for at støtte op om, at der bliver meget mere fokus på innovation. Så innovation, det er vigtigt. Men Juliane, trivsel, hvad er det nu så det er for noget? Jamen, trivsel, det er jo arbejdsglæde, det er motivation. Det er det, man har lyst til at være innovativ, at man har det godt på arbejdspladsen. Det skal være sjovt at være på arbejde, og det skal være sjovt at være i IDA. Så det er vigtigt, at vi har fokus på trivsel, og på at vores medlemmer har det godt. Så derfor, Uffe, Stem for innovation og trivsel.